Nico Kranjčka og Glasgow Rangers er blevet enige om at ophæve samarbejdet før tid. Kroaten har fået sin tid i Skotland spoleret af en knæskade og er altså nu fortid i klubben. Rangers hentede i sommeren 2016 Nico Kranjčka hjem til europæisk fodbold efter et halvår i amerikanske New York Cosmos. Opholdet i det skotske blev dog ikke så succesfyldt som håbet, og her til aften er de to parter så blevet enige om at ophæve samarbejdet. Det skriver Rangers på egen hjemmeside. Nico Kranjčka, der står noteret for mere end 80 landskampe for Kroatien, nåede at optræde 26 gange for Rangers, hvor det blev til 3 scoringer. Midtbanespilleren er efterhånden blevet 33 år gammel, men udtaler i forbindelse med opsigelsen, og han endnu ikke er klar til at stille støvlerne på hylden. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu.